Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video. I dag skal vi se på månedsmål for januar, og så skal vi se, hvordan det gik, og så skal jeg lave min månedsmål for februar. Så lad os lige bare komme igennem videoen. Månedsmål for januar, for jeg der ikke har set video nummer 1, var, at jeg skulle læse bogen her, Brave Not Perfect. Så skulle jeg læse bogen, der hedder Essentialism. Så skulle jeg gerne bestå min teoriprøve, og til sidst, så skulle jeg træne 5 gange om ugen. Så lad os komme igennem videoen. Til stedet så, at jeg skal op til køreprøve i morgen. Nej, teoriprøve i morgen. Og jeg tog en test i dag i skolen og fik 9 fejl. Men jeg har ikke været til teori i sådan 4 måneder, fordi de ikke kunne skaffe en teoriprøve. Så nu sidder jeg og ser forstå og bestå teori og køreprøven 1. Og det skal jeg se toren, de var cirka 3,5 time. Og så satte vi på, at jeg klotcher den til 4 fejl i morgen, så jeg håber virkelig, at består. Hvad så, fuckhead? Jeg bestod sgu med 4 fejl. Jeg er så god. Yes, man var her. Op til over, at jeg ikke skal betale 1000 kroner for det igen. I må have en god dag. Hej allesammen. Så jeg er lige blevet færdig med uge 1 her i går. Det er mandag. Og min første uge af træningen på det nye program var fucking sindssyg. Og altså, det var helt crazy. Jeg trænede fucking hårdt, og det var mega sjovt. Men i dag har jeg haft den værste træning i 3 måneder, tror jeg. Det er en træning, du ved, bare hvor der ikke er noget, der fungerer. Og det hele, det er træls. Og ja. Yeah. Men der er ikke noget at gøre. Nu vil jeg spise min kald, og så vil jeg se noget YouTube. I ser sikkert også YouTube lige nu. Ja, det gør jeg, fordi de ser min video. Hey folkens, så det er den 14. nu, og jeg har ikke opdateret det i så lang tid. Jeg er på vej til København, står lidt på toilettet, så jeg lige hjem til mig den dag. Jeg er på vej til København, og min plan var, at jeg vil læse i toget. Jeg har ikke åbnet min bog endnu i den her måned. Men det er planen nu. Jeg tror, at jeg læser næste time, så jeg kan få en gang med bogen. Sammen. Jeg har bare en lille update. Det er nu den 24. januar. Jeg har stadigvæk ikke taget mig sammen og er ikke færdig med den første bog endnu. Jeg har simpelthen været for god til at lave overspringshandlinger. Så det er jo i hvert fald noget, jeg har blevet rigtig god til den her måned. Bang! Hej sammen. Jeg er lige kommet hjem fra en sindssygt fed weekend i København, hvor jeg ville have læst i toget både derhen og hjem. Det er nu at den 30. januar, og jeg har ikke fået læst nogen af vejene, for jeg endte med at sidde i tog med 2 af mine venner, som vi har snakket. Så jeg er altså ikke nået særlig langt med den her bog. Det er ikke så godt, fordi måneden slutter i morgen, så jeg er lidt fucked. Jeg ved ikke lige, hvad jeg gør. Jeg kommer med en dårlig undskyldning i slutningen af måneden, men jeg har allerede exposed mig i den her challenge ret mange gange. Til gengæld har jeg fået trænet 5 gange om ugen, så det er jo altid noget. Så jeg tænker, at vi starter med de dårlige nyheder, og så slutter vi med de gode nyheder, fordi så tænker I kun på de gode. Først og fremmest var første mål, at jeg skulle læse bogen Essentialism, som er en bog om, ja, at ligesom at finde de vigtige ting i livet, og så fokusere på dem. Superspændende bog. Må dog indrømme, at jeg, selvom det var anden måned, jeg var i gang med den, ikke har fået den læst. Jeg har haft en sindssygt travl måned, og har været i København 2 gange til film, eller været ude i film, og arbejdet helt vildt meget. Så at læse har bare ikke været min første prioritet, og det er selvfølgelig nederen, når jeg sætter målene, så det skal vi selvfølgelig snakke om i næste måned. Men jeg har ikke fået læst den her færdig, mangler 40 sider eller sådan noget. Næste mål var så, at jeg skulle læse Brave Not Perfect, Fearless, Fail More, Live Bolder. Og I kan nok tænke jer frem til, at hvis jeg ikke havde fået læst Essentialism, så er jeg nok ikke blevet færdig med den her. Så den er jeg slet ikke begyndt på, og det er jeg virkelig ked af. Altså jeg er faktisk træt af, at jeg ikke får læst de bøger, men jeg ved, det er noget, jeg er sindssygt dårligt til. Så derfor sætter jeg også målet hver eneste måned, for selvfølgelig at blive bedre. Så har vi tredje mål, som var, at jeg rigtig gerne ville gennemføre min teoriprøve, fordi jeg gik gang med at tage kørekort. Og det kan jeg fortælle jer. Det gjorde jeg sgu. Jeg fik 4 fejl. Mega stolt. Mega glad dreng. Så det var jo egentlig mega godt. Det sidste var, at jeg havde fået coach på. Så derfor ville jeg gerne tage min træning til et lidt højere niveau. Og træne 5 gange om ugen. Fordi det havde været sådan lidt et sted mellem 4-6 gange om ugen. Men det havde ikke altid lige været og sådan noget. Så nu ville jeg for en gang skyld tage mig sammen. Og så rent faktisk træne alle træningerne. Og igen her, der fik jeg gennemført det. Jeg fik trænet 5 gange om ugen. Jeg kørte push-pull-legs op og lovesplit. Og fik alle træninger inden hver eneste uge. Så det var jeg mega glad for. Så kan vi hoppe videre til målene for februar. For februar måned har jeg selvfølgelig tænkt mig, at jeg skal læse Essentialism færdig. De her sidste 40 sider. Jeg er nu allerede en bog bagud, fordi jeg gerne vil læse 12 bøger på 12 måneder. Og fordi jeg ikke har læst en bog i januar. Altså en bog bagud, kan man ligesom sige. Det andet mål for februar måned, det er, at jeg rigtig gerne vil læse Brave Not Perfect. Og jeg synes faktisk, at jeg skal sætte noget på højkant. Hvis jeg ikke får læst de her 2 bøger, så skal jeg donere 500 kroner til en valgfri organisation, som I kan bestemme. Så skriv hernede i kommentaren, hvad jeg skal donere til, hvis jeg ikke kan tage mig sammen og læse de her bøger. Mit tredje mål for februar måned, det er, at jeg gerne vil meditere hver eneste dag.
Det er noget, jeg har gjort on and off i løbet af månederne, i løbet af 2021. Og jeg er kæmpe fan af at meditere. Jeg bruger selv appen Headspace og bruger ca. 350 kroner om året på at betale for det. Men jeg er en rigtig, rigtig travl dreng, der har så meget om ørerne. Og derfor er det virkelig, virkelig vigtigt, at jeg også har mit hoved i orden. Fordi hvis man ikke har det, så bliver man stresset, og så får man det rigtig dårligt, og så sover man ikke om natten. Og jeg er lige i en periode lige nu, fordi jeg har rigtig meget om ørerne, hvor jeg godt kan mærke, at min søvn er begyndt at blive lidt stank, hvis jeg skal være helt ærlig. Og mit hoved er sådan lidt et sted, hvor det ikke plejer at være. Så derfor har jeg sat mig i februar måned, kunne jeg godt tænke mig at meditere minimum 5 minutter hver eneste dag. Og det er noget, jeg glæder mig til. Jeg har savnet at meditere helt vildt, og ved ikke, hvorfor jeg ikke har implementeret det igen noget før. Mit fjerde mål for februar måned er, at jeg gerne vil ramme 10.000 følgere på Instagram. Det er en kæmpe milepæl, som er noget, jeg altid har drømt om, og aldrig nogensinde har troet skulle være muligt. Men i sådan mens jeg optager den her video, der mangler jeg cirka 300-400 følgere fra, og det er jeg 100 på, at jeg godt kan nå i løbet af februar måned. Og jeg glæder mig helt vildt, fordi det er det der med, at der står 10,1000, det glæder jeg mig helt vildt meget til. Det er sådan noget, man altid synes var mega cool, eller det har jeg, fordi jeg altid har været social media interesseret, lige siden jeg var helt lille. Så det var en af de fire mål, jeg har sat for februar måned. Måden, jeg altid opbygger mit mål på, er, at jeg har en bog, jeg gerne vil læse. Så har jeg noget, jeg for det meste gerne vil gøre en gang om dagen, eller i hvert fald noget, jeg nærmest skal gøre hver eneste dag. Og så sidste mål er måske noget lidt større, eller noget, der betyder noget for mig. Og det synes jeg er virkelig vigtigt, den måde, jeg opbygger det på, fordi så husker jeg at gøre noget hver eneste dag. Jeg får læst mine bøger, eller jeg har så gjort indtil videre. Det var egentlig det. Nu skal vi køre en fysik-update. Lad os gå til fysik-updaten. Så er det blevet tid til fysik-updaten. Det her, det er fysik-updaten. Jeg håber, det er... I kan se det herovre. Det er, hvordan jeg så ud i sidste måned. Jeg synes personligt selv, der er sket mega meget. Jeg ved ikke, om man kan se det i den her fysik-update. Men jeg synes selv, at det ser en del bedre ud. Så nu må vi se, om vægten den siger det samme. Men jeg er stadigvæk lidt bedre. Vi ser lige her, hvad vægten den siger. Vægten den siger 98,1, hvilket er 1,3 kg mere, end jeg var på en måned siden. Det synes jeg selv er rimelig godt, for det betyder, at det er lean body mass cirka. Og jeg synes også selv, at jeg kan se stor forskel. Men nu må vi se, hvordan det bliver. Jamen det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, du kunne lide videoen. Husk at like og subscribe, og skriv selvfølgelig en kommentar dernede med, hvad du godt kunne tænke dig at se mere af, og hvilken velgørenhedsorganisation jeg skal donere til, hvis jeg ikke kan finde ud af at læse de her bøger. Men jeg håber egentlig, at du har nyt videoen, og så er det egentlig alt for i dag, og så ses vi egentlig bare på næste lørdag, hvor der kommer en ny video ud. Hej hej.